Velkommen til Beer Stories fra Beer Story Brewhouse. Den video her, den handler om, hvilken indpakning eller opbevaring, der beskytter bedst mod ilt, når vi snakker flasker, dåser, fade osv. Der er stor forskel på, hvor meget ilt, der trænger ind til vores øl, afhængig af, hvad vi opbevarer den i. Og det gælder sådan set selv sådan en her, hvor man tænker, hov, det er jo plastik, vi strammer godt til osv., der kan der ikke komme ilt igennem. Jo, det kan der faktisk. Og derfor tænker jeg lige, at jeg vil lave sådan en lille video omkring, hvad der egentlig er bedst. Der er ingen tvivl om, at snakker vi tønder, så er det nok dem, der er værst. Det er også en del af fadlagringsprocessen, at vi faktisk tillader, at der kommer noget ilt igennem osv. Dernæst, så er det plastik. Det her PET, der kan simpelthen komme ilt igennem selve plastikken. Så det er ikke kun låget, det er også plastikken. Så afhængig af, hvordan de er coated og så videre, så trænger der mindre og mindre igennem. Men det her, det er faktisk en af de værste ting, vi kan opbevare øl i. Det er plastikbeholdere. Den her form for låg er heller ikke særlig god. Pakningen heroppe, den tillader ret meget ilt, der kommer igennem der faktisk. Så det er heller ikke den optimale. Der er også noget med tryk og så videre. Kapslerne her, der gælder det samme. Selve glasset kan der ikke komme ilt igennem, men op ved kapslen heroppe, der sidder jo også en pakning, og der kommer altså også ilt igennem. Man kan få nogle kapsler, som absorberer ilten. De er lidt dyrere end normalt, men det kan altså være en god idé, hvis man har tænkt sig at flaske humleøl. Den næste i linjen, det er fadet. Og der tænker man, men der er jo tryk på hele tiden og så videre, der kan der ikke komme ilt ind. Jo, der er simpelthen en naturlov, der siger, at gasser de bliver blandet, hvis de kan, og de prøver at komme ligevægt. Så der kommer simpelthen ilt igennem, og det er jo ikke igennem metallet, det er ved pakningerne. Det er der dog en lille løsning på. De nye gule pakninger fra Kegland, der er ikke en stor forskel at se, det er måske en lille smule tykkere, men de tillader 27 gange mindre ilt at komme igennem i forhold til de traditionelle pakninger. Den kan man få blandt andet ved JM Bryg og så videre. Det koster 21 kroner. Der er en link nede i beskrivelsen, hvis det er. Den indpakning, som tillader mindst ilt, jamen det er dåsen. Den er iltfri, medmindre der er kommet ilt til, i det man pakker den. Det gør der som regel ofte. Selvom vi snakker parts per billion. Men ved de dygtige bryggerier i hvert fald. Ved de ikke så dygtige bryggerier, der kan det være parts per million, og så har vi altså en humleøl, som er ødelagt. Men det er sådan rækkefølgen. Fadet, så kommer den her. Så kommer de her kapsler. Så kommer flasken med normal kapsel. Så kommer fadet, og så kommer dåsen. Og det her det er også grunden til, at jeg bruger de gule pakninger og altid propper min humleøl på fad. Og der hvor der godt må komme lidt ild til, f.eks. dobbeltbokken, den kommer på flaske. Yes, har man spørgsmål, så skriv til mig. Og ellers så er det bare at have glædelig bryg derude.